hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Clemen, tillykke med sejren i dag. Hvordan oplevede du den her kamp mod Lyngby? Det var en hård kamp. Der var mange dueller. Også stærkere, men så var det en rigtig fysisk kamp. Og så var det selvfølgelig dejligt, at vi fik afgjort kampen til sidst. Lyngby var rigtig gode, og de spillede også i højt tempo, så det blev faktisk en rigtig lige kamp. Men til sidst, så synes jeg, vi havde lidt mere. Til sidst i kampen, så synes jeg, vi havde lidt mere energi, og så havde vi lidt flere strenge at spille på. Så havde du fornemmelsen af os derinde, at I nok skulle få prikket en ind til sidst? Ja, altså, da jeg kommer ind, så er vi jo foran. Og så, da de scorer, så virker det ligesom, som om, at de er meget tilfredse. Og vi skal helt sådan op og jagte, fordi man kunne godt se, at vi havde lidt mere end dem, så vi skulle selvfølgelig gå efter de 3 point. Så jeg følte egentlig hele tiden, at det var os, der var det bedste hold, men de var svære at skabe chancer mod. Det var din debut for Brøndby. Hvordan var det? Det var selvfølgelig dejligt, og dejligt at komme i gang og spille om point. Og så var at det lige var for U19, det var også rigtig dejligt. Ja, fordi du er jo egentlig U17-spiller. Hvad tænker du om niveauet, og hvor kunne du være med? Ja, det synes jeg, altså, der var mange flere dueller, og det var meget mere fysisk, men jeg synes, jeg kom ind og gjorde mit. Så var det lidt ærgerligt, at jeg ikke lige fik prikket den ind, men altså, det kommer så næste gang. Ja, der var 2 tæt på, ikke? En, der blev reddet på stregen, og en på stangen. Ja, altså, der er ikke så meget at gøre ved det, så håber jeg, den kommer næste gang. Hvordan har det været at skifte til Brøndby? Hvordan har du faldet til? Altså, jeg blev taget rigtig godt imod, især U17-holdet, som jeg selvfølgelig startede på. Og så, da jeg så også kom op og fik nogle træninger med U19, så synes jeg også, at de tog rigtig godt imod mig. Det er selvfølgelig et kæmpe step op i forhold til fra Marmor, hvor jeg spillede før. Så man kan godt mærke, især på U19, at tempoet det er noget helt andet, og man skal hele tiden være klar. Men en lille drengedrøm for dig at trække den gule trøje over hovedet? Ja, det må man sige. Altså, nu er hele min familie også Brøndby-fans, og de er selvfølgelig rigtig stolte, og jeg er rigtig glad. Jeg har altid holdt med Brøndby og stået på sydsiden, eller når min onkel har kunnet skaffe billetter, så har vi altid stået der. Så det er selvfølgelig en kæmpe drengedrøm, der gør opfyldelse. Ja, og onkel, han var selvfølgelig også ude at se dig i dag. Ja, selvfølgelig. Skal du lige have en evaluering af kampen på vej hjem i bilen, eller hvad? Ja, han holder og venter, så må han også lige få en evaluering, når jeg er færdig. Fedt. Tak for det, Clemen.